Så hvordan dræber man Warden? Ja, ser du, mit kreative geni har jo selvfølgelig fundet på en hel masse ting. Og vi går igennem en hel masse, så prøv altså se til enden. Fordi at det bliver kun mere og mere latterligt og mere effektivt. Spørgsmålstegn. Find ud af det i hvert fald. Og i hvert fald, vi skal jo selvfølgelig lige igennem den helt normale fight her. Fordi at Warden, den har jo ikke så meget liv, og altså den er jo meget nem at dræbe. Og det er jo meningen, man skal dræbe den og sådan noget. Det er jo totalt meget mening. Så hvis vi lige hurtigt går i survival, så har den simpelthen færden af os. Og vi har jo vores netherite armor, vi har vores skjold, som den slet ikke blokerer. Og ja, okay. Så good luck med det, ikke? Altså, good luck med det, siger jeg bare. Fordi at den smadrer dit skjold. Og selvom jeg har netherite protection 5. Så er det stadigvæk ikke nok til at nakke ham her. Og som I kan se, så var vi rigtig langt væk fra at dræbe ham. Og det er jo sådan set ikke, altså Mojang mener, at det ikke er meningen, at du skal dræbe den her. Og det eneste, han egentlig dropper, det er sådan en Skulk Sensor, Skulk Block noget. Ja, Skulk Catalyst, det er den her, ja. Det eneste, han dropper, det er det. Og det her, det er egentlig bare en masse forskellige måder, du kan dræbe ham sådan relativt billigt og effektivt her. I hvert fald den her, den er i hvert fald ikke effektiv, så nope, det gør vi ikke det her, nope, sådan der, bum, så generer vi heller ikke nogen. Hvis vi så går videre her til en simple trap, simpelthen bare for at blive i et hul, det kan man sagtens. Så går vi lige i survival her, og så, som I kan se her, han kan ikke nå os, haha, vi har vundet. Altså, ingen måde, han kan slå os ihjel, men det er sådan set bare et spørgsmål om tid, før at han skifter til sit Sonic Boom-tilstand, nemlig det der. Ja, som I kan se, så ignorerer det al vores armor, og vi tager enormt meget skade. Vi kan slet ikke nå at dræbe ham. Vi er ikke engang tæt på at dræbe ham, så den går heller ikke, den der. Den går heller ikke. Skal vi se, hvor meget vi manglede? Altså, lige meget hvad, den går bare ikke. Den går bare ikke. Vi var faktisk overraskende tæt på. Og det er det, der er twistet med det, fordi at selvom vi har det bedste armor, det er et spørgsmål om tid, før han begynder på det der Sonic Boom der. Altså, han kan starte på det med det samme, og han kan vente. Jeg har faktisk aldrig nogensinde oplevet, at det gik så lang tid. Men lad være med at gøre den metode der. Det går simpelthen ikke. I stedet for, jamen, hvorfor så ikke klare den helt almindelige metode, nemlig lava. Altså, den skal kunne gøre det. Den skal kunne gøre det. Hvis ikke lava kan gøre det, hvad kan så? Det er spørgsmålet. Ja, prøv, jeg står herovre og fister. Okay, kom her, du. Kom her. Ja, tak. Og så, grunden til, vi har netherbrick. Ja, nej. Trapdoor. Ja, okay, du sur, du. Men som I kan se her, problemet er, at han kan godt tåle lava. Så det kommer slet ikke til at hjælpe os. Og så kommer vi i samme situation, som vi gjorde før. Så det virker bare overhovedet ikke, det her. Og nu er vi mega blinde, og ja, yeah, vi kan lige så godt sige farvel. Vi kan lige så godt sige farvel til vores kære liv, fordi at den kommer simpelthen ikke til at gå, den her. Det gør den ikke. Boom. Sonic Charge Shriek, yes. Sådan er det jo. Så han kan simpelthen tåle lava, og grunden til, at vi har trapdoors, det er, at AI'en, altså computeren, den tror, at det er en blok, den kan gå over, fordi den kan jo gøre sådan her. Så den tror bare, det er sådan her, det ser ud, og så falder den ned alligevel. Men det er simpelthen lava-metoden, den plejer jo at virke med alle mulige mobs, men ikke Warden, for Warden kan simpelthen tåle lava, hvilket er sådan lidt træls, selvfølgelig. Det er der ikke så meget at gøre ved. Det er der ikke meget at gøre ved, og prøv at se, hvor langt væk vi er fra. Jeg ved godt, jeg ikke sluger ham, men ja, og så mister du selvfølgelig også dit item, så den går heller ikke, den der. Nope, den går heller ikke. Sådan der, vi gør lige hurtigt sådan der, og vi gør lige hurtigt sådan der. Den går simpelthen ikke. Det får du bare drops. Og selvom du har sharpness og netherite og skjold og det hele går bare i stykker. Den første, der virker nogenlunde her. Okay, så jeg har simpelthen konstrueret næsten det samme her. Og I kan se nogle diamantblokke lige derom. Nu skal I bare se løjer her. Okay, så vi har, og for at sådan spare vores tid her, så har vi selvfølgelig en Power V-bue. Normalt så har du jo nok ikke en bue, ved hvad? Vi burde faktisk bare tage en normal bue. Her. Normalt så har du måske det her armor her, måske har du det ikke. Men i hvert fald, nu går vi i survival her. Kom her.
Ja tak, vi logger om lige herover. Ja tak, okay, prøv, vi er blinde, ja. Kom her. Ja tak. Og så er jeg selvfølgelig trapped. Nu har vi så dog det samme problem her. Vi kan jo stå her og skyde uendelig meget på ham. Men han kan simpelthen skyde med det der Sonic Boom der. Og det gør han nu. Boom, sådan der. Men det har altså kun en range på 15 blokke. Så han kan simpelthen ikke skyde os mere. Problemet er, nu kan vi ikke se ham. Så hvis du går 19 blokke tilbage, det vil sige op bag det her, så refresher den her ikke mere. Og så kan vi simpelthen se ham. Og så kan vi simpelthen stå her og skyde så meget på ham, vi overhovedet har lyst til. Han kan ikke komme ind til os. Han kan selvfølgelig se os. Han ville normalt kunne løbe hen til os. Men ikke når han sidder fast nede i det her hul her. Så ved du hvad? Vi kan bare bruge en evighed på det her. Og ja, så kan han simpelthen... Altså han sidder fast der. Og det bliver han ved med. Det kommer han til at blive ved med. Så nu må vi se her, hvor lang tid der går. Hvor mange pile der skal til. For at han simpelthen vælter. Men det her det er en metode, og den virker. Den er bare ikke, altså, det er måske ikke den mest effektive metode. Og I skal huske, altså, det her det er en flad verden. Det virker selvfølgelig i det der underjordiske sted der, Ancient City. Men I skal selvfølgelig få bygget den her struktur og så videre dernede også. Og det kan selvfølgelig godt være lidt problematisk. Men den virker i det mindste. Så hvis du early game og af en eller anden grund har lyst til at dræbe Warden, så kan du altså gøre det her. Og det virker selvfølgelig. Men indtil videre der er det taget næsten en hel stack arrows. Og spørgsmålet er, hvor lang tid det kommer til at tage. Nu prøver vi lige her lidt mere. Hvis vi skal dybt ind i den anden stack, så bliver jeg lidt ked af det. Jeg tror han dør om 3 og 2 og 1 og... Okay, jeg sværger, jeg vidste ikke. Jeg vidste det faktisk ikke. Okay, det tager faktisk bare 2 stacks. Eller, det tager 62 arrows. Så nu ved vi det. Nu ved vi simpelthen det. Okay, så ved du hvad? Den her metode, den virker. Den kan vi godt lide. Ved du hvad? Den skal have en diamantblok. Den skal have en diamantblok. Sådan der. Bum, den virker. Okay, den... 1, 2... 1, 2, 3, 4... 5. metode, jeg har fundet på, ja. det er simpelthen... Ja, okay, det er til senere, det der. Det er simpelthen, jamen ved du hvad, hvis du har overskud til at logge ham helt op til World Height, altså 320 blocks, og så fun fact, hvis vi falder hele vejen ned til Bedrock her, så dør han altså stadig ikke. Han dør stadig ikke, og det er, ja, det er sådan rimelig vanvittigt. Og se, hvor meget liv han stadigvæk har. Sådan. Der var altså meget liv at hente. Vi kan ikke se toppen. Så hvis vi lige hurtigt går op her igen. Det var faktisk lidt sjovt det der. Hvis vi går op her igen. Jamen, så vi kan se hele vejen ned til Bedrock fra toppen. Han dør ikke. Men hvis vi bruger dem her. De her dripstones her. Så er det faktisk nok, hvis vi allerede gør det her. Han falder 255 blocks så. Og hvis vi så bare lige hurtigt placerer dem her. Bum bum. Så kan vi hurtigt gå herop. Og... simpelthen drop ham her. Og så falder vi simpelthen lige sammen med ham. Det var hyggeligt. Og kapow. Så dør han simpelthen. Så hvis han kommer helt derop fra, og så 255 blokke ned i dripstone, så er det nok til at dræbe ham. Men der er altså stadigvæk, der skal stadig meget til, som vi kan se. Lad os lige hurtigt prøve det igen. Altså det så lidt sjovt ud. Godt så. Så vores ven Warden her, han kan simpelthen falde 255 blokke, og så dør han. Yep. Sådan. Det er simpelthen, hvad der skal til for at dræbe ham med fall damage. Og kommer du til at kunne bruge det her som sådan rigtig i en playthrough? Nok ikke. Så virker den? Ja. Er den effektiv? Nok ikke. Fordi at, så skal du lokke ham op til den højeste bjerg nogensinde, og så skal du have gravet en... Det er ikke særlig effektivt, det her, okay? Det er ikke særlig effektivt. Så kan du lige så godt få æren for det. Den sidste kreative metode, jeg har fundet på her, det er simpelthen den gode gamle klassiker ud over lava. Det er suffocation. Så, hvis vi lige hurtigt går herind, så... Halløj, ven. Kan du ikke lige komme herind? Og så snart vi har fanget ham herind. Kom her. Ja, tak. Og kapow. Sådan. Så kan vi simpelthen stå her. Problemet med det her, det er selvfølgelig, at han igen vil bruge sit Sonic Boom. Det er derfor, jeg har stillet de der op. Men den gode gamle klassiker, den er lige her. Hvornår skifter han til Sonic Boom? Det er et spørgsmål.
Anyways, lad os bare gå tilbage, så vi rent faktisk kan se det. Nu må du gerne have darkness effect, gerne gå væk. Men som I kan høre, så får jeg en tæsk lige nu, og det er selvfølgelig super nice. Ja, sådan der, nu kan vi se ham. Og han er simpelthen lige derovre, så ved hvad, lad os bare spole frem i tiden, fordi det her, det kan godt tage helt vildt lang tid. Høj, derovre, hvad, det tog en krig. Jeg var ved at blive syg i hovedet, da jeg hørte på det der. Så, ja, jeg har selvfølgelig spillet det op for jer. Men hold da op, mand, det tog en evighed. Jeg tror faktisk, det tog omkring 4 minutter. Ja, hvis jeg har 4 minutter at spare, jamen, så kan I selvfølgelig gøre det. Jeg vil sige, at den bedste metode, det er altså den her. Og den er også den billigste og mest realistiske. Men den allersidste metode, jeg har, det er lad være. Så, ej, tusind tak for at med. Jeg håber selvfølgelig, I kunne bruge det her til noget. Hvis I godt kunne lide det, like, subscribe, tryk på lang, og alt andet vis der. Og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.